ude og optælle cykler som et led i at illustrere, hvordan vi kan arbejde med sammenhæng. Det emne, vi har arbejdet med i de sidste par uger i matematik. Grupperne gik ud og var ude 6 forskellige steder for at tælle cykler på vejen og skulle i et skema efterfølgende i Google Documents opskrive, hvor mange cykler de havde talt. Du kan se, der var 6 grupper, der blandt andet talte cyklerne på Banegårdsgade i nordlig og sydlig retning, og de skrev sig ind de forskellige klokkeslæt med 5 minutters tidsintervaller, hvor mange cykler der havde kørt på vejen. Det var den første del af opgaven. Vi gik herefter tilbage i klassen, og tastede alle tiderne ind i ovenstående skema, og lavede i fællesskab dette diagram, søjlediagram, der viser, hvor mange cykler der blev talt i tidsintervallet fra 8:25 til 8:30, og fra 8:30 videre, og fra 8:35 til 8:40 osv. osv. Vi brugte derefter noget tid på at diskutere, hvorfor, hvad det er for en sammenhæng, vi kan se imellem tiden, altså tidspunktet, vi talte cyklerne på hernede, og antallet af cykler, der var til stede. Og vi ser, at der er et lille peak, eller lidt flere cykler, lige omkring kl. 8:30, og der igen er flest cykler omkring kl. 8:50. Vi nåede ret hurtigt frem til, at sammenhængen imellem tiden og antallet af cykler har noget at gøre med, hvornår folk møder på arbejde. Altså det er rimeligt at antage, at der faktisk er en sammenhæng. Det er rimeligt, at vi foreslår, at der er en sammenhæng imellem det tidspunkt, vi tæller cyklerne på, og hvor mange cykler der er. Og den sammenhæng har med at gøre, hvornår folk møder på arbejde, og vi må antage også med, hvornår folk kører hjem fra arbejde.